have det, men jeg kan godt købe det. Hårde, de er fede. Så det er en overraskelse. Træls. Så er det blevet torsdag, og i dag har jeg den været ude at købe benzin. Så nu skal den bare fyres af, skal den. I snart meget lang tid har jeg gået og jagtet en bestemt ting, når jeg går og laver ting i træ her i værkstedet. Nemlig at finde ud af en eller anden måde... en eller anden nem måde, hvorpå man kan male det der skide træ, så det i løbet af 0,vupti bare kommer til at se gammel ud. Og også som helst på den rigtige måde. Og langt om længe, så har jeg fundet ud af det. Synes jeg selv i hvert fald. Fordi her på bordet på siden af, der står der lidt af det, som jeg pillede med i går. Og så i dag, så har jeg så lavet nogle flere af de her kasser her. Og den som står her i bunden, der. Den malede jeg i går. Og den som står her, har jeg malet i dag. Og det så der, så er det lidt sjovt i det her, det er at de to der er så malet med en blanding, som jeg har lavet. Og så var der så desværre ikke mere. Og så bestod øvelsen så i at se, om jeg kunne lave en blanding mere, som matchede det andet. Fordi at det første, jeg lavede, det var bare sådan lidt på slum, jeg gør det. Men nu har jeg så prøvet at gribe det sådan rimelig videnskabeligt an den her gang. Og jeg synes, jeg selv kan kommentere sådan at ligne hinanden nogenlunde. Nu skal det så sige, at de tre, der står øverst, der er ikke helt tørre endnu. Ikke helt gennemtørre i hvert fald. Så det kan godt være, at de ændrer sig lidt. Og der sker så også nogle sjove ting og sager. Hvis man tager dem udenfor, fordi så bliver det lidt mere spændende at se på, når de står henne i det her mærkelige lys her i værkstedet. Fordi jeg har den faktisk til at stå udenfor nu her, fordi det er sådan noget knaldgodt vejr der for at tørre. Og det er faktisk rigtig spændende. Og det bedste af det er, at det var skide nemt at male med det der sjov der. Og det tog faktisk kun 2 minutter næsten at lave den der blanding, som jeg har brugt. Så fandt jeg lige et par trækasser mere, og nu er jeg sådan lige løst, inden jeg skal ind og spise aftensmad. Men jeg går og finde lidt forskellige ting og sager, fordi at nu har jeg i år så lavet gøre en ting, som jeg sprang over sidste år. Nemlig herovre bag ved totalt rodet tilstår mit lille rullebord, eller min lille rullevogn der. For år tilbage, så en gang imellem, så havde den til at stå ude ved fortorvet her ved siden, hvor så med nogle forskellige ting og sager på. Og det var der nogen, der sagde til mig sidste år, hvorfor har du ikke ting at sige ud i vejen mere? Laver du så ikke noget mere? Det var så fordi, jeg ikke rigtig havde lyst og gad og sådan. Så nu vil jeg gå og finde ting at sige frem, fordi som jeg sagde lige før, det er jo skide godt vejr lige nu. Så måske her i weekenden, så kan det være, at jeg knalder den ud til vejen her, og så prøver at se, om jeg kan sælge noget af mit skrammel. Og jeg har altså også sådan et par redekasser, som stadigvæk står deroppe oven på nogle brædder der, som måske også kunne prøve at se, om jeg kunne sælge. Og så skal jeg så lige blive enig med mig selv om også, om at de her 5 kasser her, som jeg lige har lavet nu her, om at jeg vil sælge dem alle sammen, hvis det ellers er nogen, der gider at købe dem. Og så også, om jeg skal banke de der små skilte på der. De 2 andre, som står lige her, dem havde jeg faktisk egentlig solgt, eller man kan sige, at jeg næsten har solgt dem, men som næsten det plejer at være nogle gange, når man sætter noget til salg ind på Facebook, så er der en, der skriver, ja, yeah, det må jeg godt købe der, hårde, de er fede. Så er det næste besked, der kommer, det er så, eller som jeg så skriver, det er, hvad, du siger bare til, når du kommer og henter dem. Så sker der ikke rigtig noget. Så skriver man tilbage, hvad, kommer du så og henter de her kasser der? Jamen, du kommer ikke lige forbi den og den by på et eller andet tidspunkt. Nej, det gør jeg ikke. Og nu er det snart ved at være 3 uger siden, eller sådan noget. Jeg tror nok, der var en, der sagde, at hun ville købe dem der, så nu prøver jeg at se, om ikke, der måske kunne være nogle andre, nogen, der kunne være interesseret i det. Og det er faktisk ved at være sket en hel del gange for mig, det der med, at der er nogen, der skriver, at de gerne vil købe et eller andet, og så stiller man det til side, og så sletter man annoncen, og så kommer de ikke alligevel. Træls. Ja. Så er jeg ved Amazon. Fin lille samling her. Nu skal de her redekasse, der er pillet ned op for bræget hylden af. Og for dem, der kan huske, så stod der også en lysrød fætter deroppe, som er Melanis. Og den er langt om længe blevet hængt op ned på legehuset. Og nu hvis der er nogen, der tænker over, hvad skal man den der dunk benzin der?
Så det er en overraskelse. På den sidste film snakkede jeg om, at... var ikke den sidste film? Og det var nok. Der snakker om, at jeg måske snart vil lave en livestream. Planlagt. Og det bliver måske lørdag aften klokken 9. Det er for det, der er planen indtil videre, men måske kan verden blive revideret. Men måske kan det også være, nu hvis der kommer en film i morgen, at der lige snakker lidt om det der. Og det var det for i dag.